Senorita, I feel for you. You deal with things that you don't have to do. Hola, og velkommen til programmet Hola Cola. Hola cabeza de cola. I dag har vi besøg af den ved du det? Mhm. Men meget sørgelig mand, Mhm. ikke? Hvad hedder du? Steven Spielberg. Nå, Steven, ikke? Mm. Du har et problem, ikke? Mm. Med hvad? Om hvad? Det skal du finde ud af. Du har mere så gældigt. Jeg er meget sørgelig, ja. Sørgelig. Mm. Du må da ikke græde. Jo, du må da gerne. Hvorfor griner du? Fordi det er sjovt. Undskyld. Men det... Se, kan du filme hende? Han har ansigt. Hvorfor og hvornår begynder det? Græder du? Nej. Hvorfor Du sagde ikke om at græde. Jamen, det hele det begyndte i fredags. Fredags. Hvorfor? Det ved jeg ikke, men det var jo fredag den 13. Men jeg spørger, hvornår og hvorfor? Og du har sagt, hvornår? Jamen, Men hvorfor? jeg skal nok komme noget til. Men jeg er ikke sikker. Jeg håber lidt, du kunne hjælpe mig med at finde ud af det. Ja, jeg kan godt hjælpe dig. Mm. Det var egentlig bare en helt normal dag. Nå. Eller var det? Undskyld. Uden den for manden. Eller hvordan ser man? Ja. Jeg var Jeg lå under fuldmånen. Nå. Sammen med min ven Niels. som din hvad? Min ven Niels. Niels? Andre folk kan ikke lide Niels. De siger, at han er stor, tyk og klam. Men jeg holder nu meget af ham. Han er min eneste ven. Okay. Han kan godt lide de film, jeg laver. Jeg kan ikke lide den film. Okay. Det er også i orden. Er du en Bajdeuli? Hvad? Nej, tror jeg ikke. Nej. Det har Niels i hvert fald ikke sagt. Niels? Mm. Hvem er Niels? Jeg har lige sagt det til dig. Din veninde, din ven. Undskyld. Du hører ikke på, hvad jeg siger. Jo, jeg hører. Er du en wolf? Du siger det samme igen nu. Du siger Nej. det bare på engelsk. Det hjælper jo ikke det her. Undskyld. Eller en rumbærsen. Jeg er ikke en misforstår. Jeg er bare en meget sørgelig mand. Okay. Hvad laver du? Ikke noget. Jeg er bare snart fra Canada. Nej, jeg er ikke fra Canada. Men ikke dig. Hvad? Niels fra Niels. Hans mor er fra Canada. Og Hvordan vidste du det? jeg har mange evner. Nå. Men hvorfor græder du igen? Jeg er bare en meget sørgelig mand. Har du nogen? Nogen hvad? Du er ikke.
Du har en speciel evne. Evne. Har jeg det? Ja. Altså, jeg synes selv, jeg er god til at lave film. Synes du? Er du god til at lave film? Mm. Jeg kan godt lide at lave dinosaurfilm og sådan noget. Jeg føler ikke, jeg har fået den service, som jeg har betalt for. Popsang? Om jeg kender en popsang? Ja. Eller synger? Ja. Kun for mig, kun for mig. Kun for mig, kun for mig. Jeg bliver faktisk lidt bedre humør af at synge. Kan du sådan noget på spansk? Señorita, I feel for you. Det er ikke spansk. Det er kun señorita. Nej, for er du bedre nu, hvis du synger? Det var lidt bedre, når jeg synger, ja. Ikke? Ja, så synger. Niels sagde, at han ikke kunne lide, når jeg sang. Hvad? Niels sagde, at han ikke kunne lide, når jeg sang. Hvorfor ikke? Det ved jeg ikke, han synes bare, at det lød dårligt. Nej. Så jeg stoppede med at synge, lige efter han sagde det i fredags. I fredags. Pomfrit. Hvad? Pomfrit. Pomfrit? Pomfrit. I fredag. Ja. Hvad med i torsdag? Nej, men der sang jeg. Det sang. Elvis Presley og sådan noget. Men ikke på spansk. Kender du ikke nogen? Nej, jeg kender ikke noget på spansk. Nå. Det var alt for i dag. Ja. Det gik jo meget godt, ikke? Mm. Steven har det bedre, og Niels er stadig en idiot. Mm. Tak for i dag, og vi ses næste gang. Hola. Sig hej. Ja. Nu. Far, nu er jeg meget dårlig.